En vigtig del af det her med nordisk madlavning, og grunden til, at det er blevet så moderne, tænker jeg også, er fordi, at man har fundet en ny måde at bruge råvarerne på. Jeg hedder Mikkel, og det her, det er nordisk mad. Nordisk mad, det er meget med korn og med svinekød og supper og langtidskogte og langtidsstegte retter osv. Så det er sådan, altså basically, altså nordisk mad for mig. Sådan ting, som får lov til at stå i lang tid, når man er vant til at have stået i en kogekone i køkkenet og lavet maden. Det skal være sådan noget helt nordisk mad. Så det er jo så vigtigt at tænke på, hvad har jeg i nærheden af, hvor jeg er nu. Det interessante for mig med nordisk mad, det er jo, at vi har lidt koldere klima. Vi gror nogle andre ting, og de ting, vi gror, har meget bestemte sæsoner, fordi vi har tydeligt 4 sæsoner i løbet af et år. Og så vil jeg også mene, at råvarerne, hvis det er koldt og de gror langsomt, når at udvikle mere smag. Vi er gode til at tænke nyt i forhold til de råvarer, vi nu har, så vi har selvfølgelig fundet rigtig meget inspiration sådan igennem tiden, og det lærer man også meget om, at det franske mad, det er hovedbasen af mad, men samtidig med det, så vil jeg da mene, at vi kommer godt efter det sådan i Norden med de råvarer, vi nu har, fordi vi jo så har fundet ud af, at vi har også mange spændende råvarer her i forhold til, så vi behøver ikke at transportere det hele fra andre lande. Nordisk mad er helt sikkert for mig det, som der interesserer mig allermest, og også det der, jeg er meget mere til det rustikke i forhold til det der er lidt for fint. Det er også det, man kender meget ved nordisk madlavning, at det er lidt brændt i siderne og så videre, men det er ikke noget, der skader, fordi det giver egentlig bare smag det hele. Hvis jeg skal lave noget nordisk mad, så har jeg meget den der med, at det skal være stegt, det skal være rustik, det skal være en lille smule brændt i kanten og så videre, som tydeligt giver den der nordiske look. Det skal ikke være noget, som er så fint og fornemt, og det er serveret på noget lidt alternativt, altså en stentallerken i kontra en helt plain hvid tallerken. Oftest nogle gange så smager man noget, og så tænker du bare, at det her, det er min livret. Og så står du lige pludselig med noget, og så tænker du, det her, det er også min livret. Lige pludselig så ender man med, jeg har 1000 livretter.